Her har vi nogle chilier, og vi har et ven armbånd, at vi skal spise en chili sammen for at forenig vores venskab. Er du klar? Ja. Skål. Cool. Woohoo! Hvor er det skræk? Åh, mig for satan! Jeg tror lige. Kom. Ja, vi skal have noget vand. Vand! Kom!